Ja, så starter vi så introduktionen til Screencast, og det gør vi ved to forskellige små opgaver, hvor den ene det er, at vi skal finde nogle fiskerettigheder for to øer, og vi starter med at konstruere den ene ø og den anden ø. Det er sådan set, at øerne her er punktformet, og vi går ud fra det retfærdighedsprincip, at man har fiskerettigheder ved det der ligger tættest på en selv. Så for at finde ud af, hvad for nogle punkter, eller hvad for et område, der er tættest på A, og hvad for et område, der er tættest på B, starter vi med at konstruere et linjestykke mellem A og B, og så skal vi oprette en midtnormal i siden, eller i linjestykket, der ligger mellem A og B, hvilket vi gør ved at vælge midtnormal og trykke på linjestykket. Her kan vi så se, at vi har fået oprettet en midtnormal i linjestykket, som ligger mellem A og B, og alt det, som ligger på den her side, som jeg peger på med musen nu, det tilhører B, det er altså der B må fiske, og alt det, som ligger på A's side af midtnormalen, er netop der, hvor A må fiske. Andet eksempel er, hvor vi har 3 punkter, og jeg går lige tilbage her, så vi konstruerer 3 punkter. Vi har altså 3 punktformede øer, og igen er det samme retfærdighedsprincip, det der ligger tættest på mig, er mit. Vi konstruerer 3 punkter igen, hvor vi konstruerer 3 linjestykker imellem punkterne. I det her, på de her linjestykker konstruerer vi ligesom før midtnormaler, og vi vælger jo netop midtnormaler, fordi at en midtnormal adskiller eller alle de punkter, der ligger på midtnormalen, er de punkter, som er lige langt fra det punkt, eller de punkter, som den adskiller. Altså for eksempel, den midtnormal, der er her, linje F, er alle de punkter, som er lige langt fra B og C. Så, hvis vi skal vise, hvad for nogle punkter, eller hvad for noget, der tilhører B, altså hvor B må fiske, så kigger vi så på midtnormalerne mellem B og A, og mellem B og C. Altså den her midtnormal og den her midtnormal. Det vil sige, B må fiske i det område, der er adskilt herfra og hertil. C må nødvendigvis fiske i det område, der er omkredset af midtnormalen mellem B og C, altså den midtnormal, der går her, og A og C, det vil sige den midtnormal, der går her. Det vil sige, B eller C må fiske i det område, der ligger her. Og A må fiske i det område, som er mellem midtnormalen her og midtnormalen her. Hvis vi gerne vil illustrere det her, kan vi lave nogle punkter, som ligger i midtnormalens skæringspunkt og her, og midtnormalens skæringspunkt med linjestykkerne. Så kan vi lige skjule vores midtnormaler. Det gør vi heroppe ved at trykke på dem her. Så kan vi lave halvlinjer, som går fra D igennem E, som jo er linjet fra midtnormalens skæringspunkt og så ud igennem den her. Så det er faktisk en halvlinje, som ligger på selve midtnormalen mellem B og C. Det samme kan vi gøre mellem D og F og D og G. Nu er det meget tydeligt at se, hvilke punkter. Nu kan vi lige skjule de her punkter her. De forvirrer mere, end de gavner. Nu er det meget tydeligt at se, hvilket område. Vi kan selvfølgelig også skjule linjestykkerne her. Det gør vi lige. Nu er det meget tydeligt at se, hvad for et område A må fiske i. Det er selvfølgelig det område, som A ligger inde i. Altså det her område heroppe. Og B må selvfølgelig fiske i det område, som ligger her. Og C må selvfølgelig fiske i det område, der ligger her. Det var vores lille introduktion til, hvordan en screencast kan se ud, og hvordan man kan aflevere, og hvordan man kan argumentere for tingene i det.